Nu måler vi stigen. Det må du lige lade selvfølgelig. En. Ret dit hoved op. Jeg bliver på det. Jeg er 2 meter selvfølgelig. Vi måler, hvor bred stigen er, og vi ved, at Sebastian er 81. Det er så vores skitse af stien. Vi har målt, den er 77 meter lang på den her. Og så har vi målt, den er 1,98 bred ved hjælp af mig, fordi vi vejer præcis 1,80 høj, og så målte vi det sidste lille stykke.